det her, man bliver kasseret? Ja, så skal de vist være meget syg. Ja, det er jeg også. Jeg har fejlet alt undtagen forkølelse. Høvsæt. Det er vist det også. Lægsrullebevis. Thomas Edison Hansen. Lægsrullebevis! På den måde. Nej, den går ikke med mig, for det må jeg ikke udlevere. Det skal jeg passe meget på. Det står højt og tydeligt her. Skal jeg læse det? Højt. Skema, udfyld det. Ja. Hvad er det for et skema? Har de haft nogle af de sygdomme, der står på skemaet? Ja, dem alle sammen. Undtagen forkølelse. Det er meget lettere, hvis de skriver, har haft alt undtagen forkølelse. At jeg skriver? Ja, hvis de ikke har noget imod det. Det har jeg. Nå, det var kedeligt. Så udfylder vi det ikke. Sådan. De er splitter gale. De vil ikke tro på, at jeg har røde hunde. Kom så! Ind til psykologen. Han har sikkert et dejligt kødben. Kom så. Kom så. Hvad? Den der, den kan jeg godt løse. De tilhører den egocentriske, selvovervurderende type. De kan alt. De ved alt. De forstår alt. De tager aldrig fejl. Kan man ligefrem se det på mig? Det selvovervurderingskompleks vil blive pillet ud af dem allerede i rekruttiden. Må jeg? Jeg er sikker på, at den er ganske enkel. Hvorfor sidder de og visker? Jeg er sikker på, at den er ganske enkel. Der er ikke noget, der er enkelt. Den menneskelige natur er kompliceret, komprimeret og komplementær. Stod deres far i et godt forhold til deres mor? Sikkert. Jeg er da blevet født. Aha. Billedet tegner sig ganske klart for mig. Pubertetsvanskeligheder. Er de ikke vokset fra dem endnu? Tvangsforestillinger om forældrenes lykkelige ægteskab. Et voksende mindreværdskompleks, som slog ud i storhedsvanvid. Fik de pryl som lille? Nej. Gjorde de? Ja. Tit. Og mange. Og skængrende uretfærdigt. Det var min far. Var deres far også ond mod dem? Nej. Han for til himmels, før jeg blev født. Og de er religiøse. De tror, deres far er i himlen. Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at han får i luften med et knald. Fortæl, fortæl. De har sprængt deres far i luften. Nej, det var ikke mig. Det var... Deres mor? Og det gav dem en slags kærlighedshad til hende. Meget interessant, rent klassisk tilfælde. Men det behøver de ikke være bange for de er ikke psykopat. De er patologisk lystløgner. Mener de det? Men det er ikke noget at skamme sig over, for det er fuldkommen normalt. Fortæl mig nu. Hvornår og hvordan har de tænkt dem at myrde deres mor? Min mor? Ja. Ja, slap nu af og fortæl mig det hele. Vi to skal da ikke have hemmeligheder for hinanden, vel? Jeg har mange gange myrdet både min far og min mor og mine små søskende. Hvad? Det siger de bare for, at jeg skal få tillid til dem. Nej. Jo. Ved I hvad? Slap nu af. Vi to, vi skal da ikke have nogen hemmeligheder for hinanden, vel? De tilhører den egocentriske, selvovervurderende type. De kan alt, de ved alt, de forstår alt, de tager aldrig fejl. Men de kan ikke løse denne her. Her. Det var jo ganske enkelt. Der er ikke noget, der er enkelt. Menneskelige natur er komprimeret, kompliceret og komplementær. Stod deres far i et godt forhold til deres mor? Jeg vil ikke tale om min far. Hvordan skal man røde helvede til? De er religiøse. De tror på både himlen og på helvede. Det er mig, der stiller spørgsmålene. Storhedsvanvid. De skal svare på det, jeg spørger dem om. Mindreværdskomplekser.
Hvad er de? Hvad bilder de dem ind? Pubertetsvanskeligheder. Jeg har en kæmpe uddannelse, Bama. Tvangsforestilling. Det er mig, der er psykiater. Fortidsknuder. Jamen, hvad bilder de dem ind? Så tag den nu roligt. De er ikke psykopat. Jamen, hvad fanden? De er formodentlig bare patologiske løgnere, men det bliver pillet ud af den allerede rekruttiden. Kom så, jeg. Sådan. Jamen, jeg vil ikke være soldat. Selvfølgelig skal han være soldat. Jeg vil ikke være soldat. Skal han pjekke? Jeg vil ikke være soldat! Undskyld, er der noget, jeg kan hjælpe med? Ja, han vil ikke være soldat. Få ham ud! Jeg vil.